Så ikke lave noget, så det kan den svinge. Det er bedre end at spille 48 liter cola. For mig er det i hvert fald. Du har jo ingen problemer. Nej. Altså, du har et spil whisky senere, eller? Jamen det kan vi godt, men det skal ikke være alt for set, fordi jeg falder sgu bare i søvn, så. I morgen eller sådan. Nå, vi kan da lige så godt gøre det nu. Nu her? Fordi jeg ved ikke, hvor meget jeg er her i morgen. Det er jo det. Ja, han er også først på onsdag igen, jo. Du ramte det første gang. Men jeg vil lige have rejst mig op, og det gør mig jo... Johnny has come back to og lidt stop med. Okay. Lidt precisely. Freshman Fantasies. Hvad er det nu? Det må vi heller lige kigge. Hvad var det, man gjorde det der lort der? Jeg er fandme også sikker, du gør i CS der. Hvordan er det? Når du er fuldstændig blind, så flytter du er overhovedet ikke i CS. Hvad flytter du der? Ikke meget. Du laver ikke andet end at gå til siden og så hoppe op og ned. Når du er helt blind, så tager jeg godt ved med, at man ikke bevæger sig lige så meget, som det skal kan se. Og jeg synes altid, når jeg bakker til bar og gate, som man plejer at skulle gøre for nogle bestemte igen, så ender du altid med at stå fuldstændig til syn for øjnene. Det kan godt være, men altså, at folk rundt til knaps på bare... Ja. Det gør jeg bouncer bare i håb om at klare et eller andet. Ja, jeg synes... Er der nogen, der kan vide, at der er noget CS, eller hvordan? Så kan man lige... Ja, skal jeg lige se, hvad der er, jeg har fundet her. Man kan lige se nogenlunde, hvor det er han nogle gange. Ja, og så synes jeg altid, så ender man med at stå på siden af kassen. Skal lige se, hvad der er fundet her. Ja, det skal jeg da. Så skal jeg lige tilbage her. Det ved jeg ikke. Jeg har bare hentet den her ind fra jer med. Men nu skal jeg jo lige... Du har bare hentet en. Ja, jeg gider da ikke hente hele lortet. Nej, det er jo rigtigt. Så hellere hente en og kigge, om den er god nok. Ja, det kan da ikke tage så lang tid, mand. Der er ikke nogen på, jo. Nej, men det er fra at smide den ene ned på desktopen. Det fylder bare 48. Det tager flere minutter. Så ikke jeg træls den her overgang. Hvad for en overgang? Jo. Ved du hvad jeg er træls til, at jeg ikke kan gå ind på 3? Fordi det er et login-system. Og jeg kan ikke gå ind på nogen side om login-system. Fordi jeg muligvis ikke kan huske, at jeg er logget ind. Lige lave en F10-kode, når du har... Ja, gør den nu. Det er bare fedt, at man kan dykke med en håndvip, og så kan man fandme... Press F10 for special stats. Jeg sagde lige noget sjovt. Det behøver du ikke. Nu er den i gang, kode. Okay, jeg vil lige vil sige, at der var bonus på TV2. Det er også lige, at der nok er nogen blød. Spil nu var et spil, Johnny. Ja, du er ikke inde i nu jo vel. F. Ej, så skal jeg hente alt muligt. Hvorfor er jeg i gang med at downloade Inferno? Det kan jeg ikke lide. Så man derfor ikke downloader før det bliver official. Hvad? Det var der official sidst, eller i... Jeg tror, der kommer official i sofa. Hvad sker der? Jeg kan ikke komme ind på det. Nu voldtager jeg noget andet. For det første. Kan du komme ind, eller hvad? Ja, men den gik over i noget andet og sådan noget. Så du kan spille Office, faktisk. Jeg kan mærke, at jeg vil være luder i Office. Jeg er god til at være luder i Office. Og kodefyren, hvad er i... Specielt hvis der er en masse noobs på det andet hold, så er jeg god til at være en luder i Office. Det var dog i Norge. Det var fandme tæt på det. Det var bare, jeg har set 2 måneder. Jeg
Jeg gider ikke at downloade alt det lort. Kom nu, eller? Du er mit øjne, ikke i stykker. Nå? Det der. Det skal jeg ikke høre på. Okay. Så kan du være helt nødt. Der begyndte bare at komme rock i mit øre, men hvad sker der? Ja, men til først, jeg kunne kun lige se i hovedet. Prøv. Det var faktisk kun det, han var i hovedet. Ej. Så er der en, der blokker. Og så er der en, der smider en granat. Og så er der en Johnny, der er død. Og så er det, at der faktisk kun er én på mit hold, der har plus. Kom nu. Nej, det er ordentligt, mand. Ej, pis. Bliver nok i mig med para. En para, fuck. Giv mig en i der. Det. Hvad fanden er det? Er det server, jeg skal trykke eller sådan noget? Om 82. Ja. 149. Ja. 249. Ja. 188. Ja. 2705. 05. 015. Der er sgu ikke til mig. Fedt, at man har båden på. Jo, den fejl, det var Ja, så er der 60 lydfiler, det giver jeg ikke. Der er en. En. Og nu har jeg hentet de første 15. Okay, 60. Kan du følge 80 GB med lydfiler? Ja. Det er vel også musik. Ja, men dem der med de små soundfiler, så tror jeg, du har rørt nørdet rimelig meget CS, og nu skifter den også baner alt muligt. Ja, fedt der. Til hvad? Det er det, jeg lige finder ud af. Nu er min folk også. Ej, det gider jeg fandme ikke at vente på. Vi er lige fucket. Ja, det skal jeg til for. De er faktisk fucket. Ja, nu finder jeg den. Ja, det er godt. Okay, så er det han, der tog det. Hvad er det? Ja. Det laver det helt om til en bane. Der er fundet en, der hedder Shit Happens. Den skal jeg spille på nu. Ja, der er den nok. Nede, det er for vildt. Ja. Hvad så du hej? 950. Du skal bare klikke på hjertet. Ja, fanden der var højt. Spiller badminton? Nå, okay. Jeg har altid beregnet det som at være lortespil number one. Ja. Hvad spiller du? Den bane, du lige har været inde på. Nej. Hvad spiller du? Nej, så spiller du DS2. Giv mig i penge. Nej, ikke den. Den foregående. Nej, ja, så giv mig den. Ah, ja. Jeg kan godt gå det, men det er jævnt kom til mig. 10. Ja, det hjælper jo ikke noget, for det er bare en lakke derinde. Og højreklik på det link, du har trykket på. For at komme ind. Man kan jo skyde igen. Det Ja. gider jeg ikke. Ja, det er der for helvede. Det er den der DK Cook et eller andet. Ja, så højreklik. Og så server info eller andet. Og så står der IP'en deroppe. Ja. 81. Jamen, det er den der 81 777 16. Den har du sgu lige sagt til mig. Og 77 16 27 hvad? Til hot take. Johnny hot take. Du var lækker, Johnny. Jeg skal ikke nok, hvis vi skal gå hen og vente lidt. Så. Den har faktisk godt hvor han er på suga henne. Ah, okay. Så blev jeg sgu lige mugget lidt. Øl og mere øl. Det er det skønneste i verden. Øl og mere øl. Ja, det er den store kærlighed.
Jeg know den også. Det gør det selv, men så har man ikke... kan man ikke se alle indstillinger hernede. Og snart står vi. Du har faktisk lige noget kage. Ja, vi er jo klar på PCV, ikke? Hvad? Er I klar på PCV, hvis det er? Mod hvem? Jeg kan lige spørge nogen. Ja. Jeg har lige fundet en klar. Det har jeg også. Prospector.dk. Hvor mange prospekter er der? Ja, jeg kan se 4 i hvert fald. Der er også nogle flere. Jeg vil lægge den i hvert fald. Men de ser rimelig gode ud. I hvert fald en, han ligger kun i pungen også. Hvordan er det, man snakker til bots i det her? Det er normalt for mig. Du råber ind i mikken. Fede pæk. Hvad der så? Nej, det der, det er F-kasten. Hvad er det? Og de skal bare sætte til hold lidt, så meget der her. Hold kæft, det er godt. Det er ikke det, man kan lave en kasse af. Det er model, der er ikke. Okay, det var fejl. Det er så lang tid, man skal ind i hver gang. Tjek. Det er ikke det. Hvad skal vi også snart have sat noget PlayStation til, så vi kan nørde noget Gran Turismo? Nemlig, ja. Jeg skal først den og spille noget CS. Det kan jeg ikke finde ud af. Jeg har det lige med en gang Desert Combat. Jo. Nej. Nej. Kunne det ikke være rart? Ja, det var det IP var på den. Okay. Butik. Ja. Det er 81. Var det ikke tæt på? 7. 177. Ja. 42. Og porten det er 27015. 21. Nej, 27015. Og mine øl. 27015. Når det er 20. Ikke han fortjente det, så dum som han var. Hvad har nu så? Ikke noget, jeg havde det bare dårligt. Det er sammen en ekspert. Ja, lige påståelig er jeg til. Det kan bare da være. Når jeg har en dårlig dag, så skal de ikke sidde og brokke sig. Jeg gør det ikke. Eller det gjorde de så heller ikke, men jeg havde stadig en dårlig dag. Jeg havde brug for at fyre en. Jeg havde brug for, at der var nogen, der tog opmærksomhed. Han rammer godt det svin, mand. Kommer min mates der snart og får taget en outpost? Nej. Nej, du skal ikke have noget. Det er en bane. Har jeg lavet en server, eller hvad for ikke, mand? Ja. Hækkemand. Jeg burde faktisk lige få det der lort. Der tog en spiller op i sin butik. Hvad? Det var jeg. Jeg er ligeglad, jeg skal ind og håne jer. Så er vi på samme hold i håneserver. Så er det også mod dig, der. Ja, det er sgu også sikkert. Det skal jeg. Men nu er I jo væk. Det må være bedst. Nej, det er i gang. Send det klart ind. Ja. Hvordan kan du lydfiler? Det har jeg ret. Det. Du er klar, Johnny, eller hvad? Er du klar? Få så mange flø, du gør. Okay, det der er måske lige ondt nok. Nej, Johnny. Det er lige vant, det her. Nej, det er det ikke. Er der nogen, der hører, hvad jeg spiller? Jeg spiller sådan en game med Battlefield. Det er godt nok. Hvad, småhakker det ikke sådan lidt? Jo, det gør. Men hvad skal jeg gøre her? Nå! Det vil min komp åbenbart ikke finde sig i. Den så gør. Og spille Battlefield. Okay. Så jeg genstår det en gang. Det er også godt. Johnny, du sad bare til med gæsterne. Hvor skal du ellers sidde der?
så det en gang. Ja, kæft, den var irriteret. Det var lige... Fuck dig! Ikke bare sådan noget. Og ja, det kunne være, at jeg skulle til at bruge min lyd egentlig. Måske. Ja, det var det. Hallo? Ja, jeg skulle lige se, om du nu var der også. Hey, det der, det gider jeg ikke. Den der aimbot, den kan du godt slå fra. Hvorfor laver vi ikke bare en server selv? Fordi det er ikke fedt. Det er meget spredning. Man kommer sgu da på rank med det samme. Gør det der? Ja, herinde gør du. Var det sjovt, når de står med en tank og prøver at brække et løb helt op, hvor nakkeren får ramme. Han har faktisk ikke om det. Skal jeg lave en, vi kan spille på, eller hvad? Nej. Nej, nu skal jeg lige have rank, ja. Det går ikke godt. Der skal en mere ind, det kan jeg mærke. Hvor skal du ind? Hvordan kan man have dræbt 4 på der skal jeg noget så- lige der med en computer til 2500 plads? Hvad betyder den der? Fanden! Når fanden begynder at slukke. Hvorfor er det begyndt at slukke? Altså før der er trykt sluk, der genfatter den faktisk bare. Og nu når der er trykt sluk, så slukker den. Hvad fanden er det for noget? Det er noget moderne noget. Det er noget, du tænder slukknapper og sådan noget. Ja. Når man kunne det være sagt. Nå, men bare rundt der. Hvad laver du, Jacob? Det er ikke en chance. Jeg tager så over med Maxi. Klar. Hvad er det mis? Aldrig har set det. Ambulancer. Nej, Kæft, hvor du ringet, Johnny. Ej, jeg føler altså også, at jeg lavede et godt spray der. Du var jo ringet, Johnny. Hold i kæft. Det var fandme fedt, det der lige lavet. Jeg vidste, en bil, han er jo bakketop, så steg jeg lige så stille af bakketop, og så får du lyd? Ja, jeg ved jo, hvad det er. Jeg hører det, hvad? Hvad? Jeg hører det. Ej! Lort! Jeg har faktisk ikke hørt det. Snart færdig med det. Jeg har faktisk ikke hørt det. Han er jo i Gartner. Prøv at se der, man kan faktisk ikke køre sin mails ned. Ej, så rammer jeg dig ikke. Jo. Ja, men den skulle have sat lige hovedet på dig. Gør det ikke. Så er der kun én ting at gøre nu. Det er at gå amok. Han gør min Apache nu. Nå, så er det kun hjem. Så er det kun. Hvad laver du på? Og jeg prøver at flyve med redningshelikopter nok deres kampe. Det skal nok gå bra. Han har fandme været i kartonen. Nu skal nej ham. Hey, hvem kommer ind og hjælper? Du eller? Nej, men jeg gider ikke ødelægge min score på grund af 2 nørder. Dørs. Så må vi se, det står i der. Johnny, det er en rimelig dårlig odds på at lave det. Jeg går ind på TikTok med de to. Det giver altså ikke nogen god regn. Nej, jeg vil så også sige, at jeg føler, at jeg burde have dræbt jammen der. Ja, men det burde du egentlig også. Men det er bare skills jo. Nej, det er jeg ikke. Jo. Nej. Nej, det er lack of skills. Nej. Det er lottenes. Jeg skal da med 10, det kan man ikke være lotto med. Det skulle være the web. Jeg fik der faktisk først efter, jeg var gået hen bag pillen.
Ja. Bare like. Jeg er ikke lavet en ny spil på det, hva'? Jo. Nej. Hvorfor? Gør det din rank lidt bedre, det her? Det lover jeg dig. Ja, det er altså rimelig dårligt odds. Den her kan Det viser heller ikke lover jeg. det viser lidt om, hvor sløv den er. Jeg har lige blædt mig selv. Det er egentlig sjovt, jeg ligger på plads 2500, og jeg har kun ramt 7 mand. Ja, bare sige, du skal bare være jeg ligger på plads 6000 et eller andet. Jeg må se! Hvor mange har du dræbt da? I hvert fald noget flere end du har, sådan vil jeg sige det. Det er ikke nogen mening, så. Det er ikke derfor, den kommer an på. Det gør ikke. Det har noget med headshots at gøre, og hvor mange gange du har været inde. Du har jo heller ikke minus for det. Altså, balance. Ja, vi har noget med, hvor lang tid du har været inde også. Jeg har 50% headshots, det er meget godt. Det er altså ikke. Ja, han er jo lige 25%. Hey, de kan faktisk flyve helikopterboks nu. Og du gider ikke mere. Nej, men så går der ind på en anden fucking server. Hvor er det kommet nu, ja? Så har du... Ja, hvis e-mail steder fuck up, eller... Det er ret realistisk, at en eagle er ikke at skrive på, hvad jeg tog ud af det. Bliver du slet ikke blandet? Hvad kan man også den der? Nej, hvad sker der her? Så Jenny var gået ud. Ja. Jeg vil ikke have den fornøjelse der. Så laver jeg da bare en bane for mig selv, hvor jeg kan plante bomben hele tiden. Få en god sko. Hvad er det, Jenny? Det? Ja. Næsten ikke.